Hvorfor er det, du har det der tøj på i dag? Jamen, det er fordi, at jeg synes, jeg vil gerne være detektiv. Sådan, fordi det her, det er jo også, det går ud på at være detektiv. Så vil jeg godt have sådan noget detektivtøj på. Har du fundet ud af, hvad det handler om? Ja, det tror jeg i hvert fald. Jeg tror, det er et eller andet med at dræbe hende måske, eller få hende, jeg ved det, fange hende, løse som, jeg ved. Noget i den stil, tror jeg. Det at hende der Rose, hun er forelsket i ham der. Ja, Silver. Men noget tyder på, at han godt kunne være kommet slemt til skade på hovedet. Ja. Jamen, han er jo ikke død. Nå, Oliver, hvad har du fundet ud af siden sidst? Altså, vi har fundet ud af Italiens Silvio. Han er forelsket i Rose, og det samme er hun i ham. Men Roses pappa og mor, de vil det ikke. Så nu har de fået nogen til at gøre ham fortræd, men ikke dræbe ham, fordi det er deres søn. Hvordan har du fundet ud af, at det er Rose, han har noget at gøre med? Ja, fordi det stod der på den der seddel lige udenfor. Hvad er det, hun har skrevet til ham? Hun skal have hendes pappas hat og tøj, altså, så han kan klæde sig ud, så ingen vil få et mistanke, når de går i parken. Og hvem er det så, han ligner, når han har den der hat og frak på? Hendes pappa. Hvem kunne det så være, man i virkeligheden var ude efter, når det er ham, der bliver slået ned? Nå jo, nu ved jeg det jo. Det er jo forældrene, de er ude efter. Hvad kunne grunden være, at man var ude efter den der far? Hvad har han, som man gerne vil have fat i? Rødderne. Personalet, jo. De arbejder hårdt. Mange af dem. Men så hende der, hun er vist lidt højere end dem, og hun laver ikke en skid. Hvordan synes du, det er at gå rundt her og finde ud af det? Fedt. Det er bare fedt.